Tack. Men der har manglet det her med data. Altså, at vi rent faktisk måler på, og efterfølgende også verificerer, at det, at det vi har lavet, at det rent faktisk også, det giver en effekt. Det har, at vi får en effekt. Så hvad tager du med herfra? Det er black belt forhåbentlig. Ej, det er, igen, som jeg også sagde til Pauline, det er det her med at være datadrevet. Det er, det er det vigtigste. Det er det vigtigste fra i det her Six Sigma, som jeg ser det. Det er, det, at vi altid kommer væk fra den her mavefornemmelse af, at vi rent faktisk bruger de her data på en fornuftig måde. Og at vi finder de rigtige datapunkter og så omsætter, hvad er det, der er kris for kunden til at sige, hvad er det så for en, hvad er det, vi kan måle det på, når kunden siger, at det er det her, der er vigtigt for mig. Hvordan måler jeg så det? Kan vi rent faktisk altid måle det? Jamen, det kan vi nok godt. Hvis ikke, så skal vi finde nogle nye datapunkter, nogle nye datamål.